opstået et kvarter over 20. Aktionen kan begynde hvert øjeblik. Bøjesgade og Brorsonsgade ligger ganske ude hen. Sabotørerne har taget stilling i gadedøre, porte og trappevinduer. Nu venter vi kun på den store eksplosion. Den skal komme om cirka et kvart minut. Vi ligger så nær ved fabrikken, at vi... Den aften, vi sprængte, det var en ganske almindelig forårsaften. Mild og dejlig, og alt åndede fred og ro, indtil vi kom. Under besættelsen af Danmark, der lå der en stor fabrik, Always, der producerede vigtigt krigsudstyr lige her. Den blev udstyret til V2-raketter, og de der raketter kunne ikke skydes, uden at man havde noget udstyr til det, og det blev lavet herinde. Og det ville vi love. Sådan. Alle danske virksomheder arbejdede for tyskerne under 2. verdenskrig. Alle. Det var det, vi følte som smedesvende så utroligt provokerende, at vi skulle gå og lave tysk krigsmateriel. Og derfor, da tyskerne skulle tabe krigen, og de kunne ikke gå hurtigt nok, så var det bare sprængt. Der var ikke andre muligheder. Hvorfor gjorde vi, som vi gjorde? Hvis du står på en fabrik, så er det ikke spor abstrakt. Du står og laver et stykke maskindel, som du ved, at det om 5 minutter, så ender den i maven på en russer, eller en englænder, eller smadrer børn et eller andet sted. Så er det der bare at ødelægge den. Og de folk, som går imod det, dem har man lov at gøre noget ved. Ikke? Hvis nogen ville stoppe os i at smadre den her fabrik, så havde vi skudt dem. Heroppe i et af tagvinduerne heroppe, der havde man lavet et illegalt radiostudie. Dengang havde man jo ikke båndoptager. Man havde skæreapparater. Det var sådan et med elektricitet, så kørte det rundt, og så på en lakplade, der sad der sådan en lille stift, som skar lydreglen af. Vagterne på fabrikken har lige gået en runde. Man kunne følge løfterne fra rum til rum. Vi lå, I og jeg, over i en skak der lå Åge og Bent, de lå i en anden skak. De lå faktisk lige hernede, og vi var ude med vores maskinpistoler. Vi sigter op, og vi skyder på alt, hvad der er af vinduer. Og vi skyder lige så hurtigt vi kan. Så tømmer vi magasinerne, så smider vi dem, og så tager vi nye, og så skyder vi. Pludselig bliver der skudt inde fra fabrikken, så må vi løbe under her. Så skynder vi os herned, og så går vi uden for skudfeltet, som ligger lige her. Og så kommer vi op med fabrikken, og så trænger vi til sidst ind i fabrikken her og får bomberne med. I en kampsituation, der ser man jo aldrig fjenden, vel? Man skyder jo bare vanvittigt, så dækker sig så godt man kan, og så plukker man alt det, man kan. Ikke? Så vi fik jo aldrig at vide, hvem der var dræbt. Vel? Men dem, der har siddet inde med maskingeværet og ham i tårnet, de var i hvert fald dræbt. Ikke? De havde ikke fortjent andet, og de havde selv valgt side, som vi sagde. Vagterne er lige meget. Men det, der var frygteligt her, det var jo, at der var masser af lejlighederne her i de her huse. De var jo små bitte lejligheder, og de havde kun vinduer herud til. Der er ingen, der bliver dræbt eller noget, men altså, de får et chok for livet, fordi pludselig så er hele deres lejlighed raseret. Dem, der kaldte os terrorister, det er jo nogen, der gjorde. Det var vores modstandere, de kaldte os selvfølgelig til os terrorister. Men vi var ikke terrorister. Vi brugte ikke terror som kampmiddel. Selvfølgelig overholdt vi politivedtægten, kørte i den rigtige side, betalte skat og fagforeningskontingent, opførte sig i hele taget ordentligt. Men over for nogle store eksistentielle problemer, der handlede vi anderledes. Folk, de skulle have til huslejen, de havde jo børn, og hvad skulle de gøre, ikke? Altså, de var jo sådan set slaver af systemet, ikke? Altså, de kunne ikke sige nej. Vi var unge mennesker, og vi kunne sige nej, og vi sagde nej. Altså, hvis de tog os på aktion, det var det værste, for de tog os på aktion, eller et tæt på aktion, så slog de os som regel ihjel. Og så vidste vi, så havde det været kopf, ikke? Det var sådan en, vi brugte til at køre sprængstof hen. De 75 kilo, de lå her på det her lade
træ op, og så kørte Eivind den. Når vi lavede de store aktioner, så var der mange nerver på. Men det var det gamle sabotører kunne. Gamle industrisabotører, de kunne beherske deres nerver. Og vi sked ikke i bukserne, når det kørte vel, og sådan var det. Og jeg vil tro, vi smadrede ruder langt ned ad Vesterbrogade, og vi smadrede alle ruder her selvfølgelig. De elektriske ledninger, så dengang hang i luften, de faldt ned. Lyset gik ud. Glasskår flød overalt. Det var fabelagtigt flot. Det er den mest professionelle aktion, der nogensinde er lavet. Helt sikkert. Her holdt Eivind med Long John, og han så skyderiet. Og da han så skyderiet var ved at være færdig, så kørte han på Long John, stille og roligt hen. Og så da han kom sådan cirka hertil, så stoppede han. Så kravlede han ind med pumperne og bare op langs med væg. Og så var vi 2-3 mand om at bære dem ind i fabrikken. Og så så Eivind alle de 3 lunder. Og da det var sket, og de der lunder, de væser ligesom en kineser, så sagde vi, så! De hører bjælker og mursten havne ned mod gaden. Det er umuligt at se en meter frem for os og forsøge at bruge. Nu kan jeg se flammerne begynde at pible frem fra ruinerne. Hele aktionen har ikke engang varet 4 minutter.